Hej, mit navn er Ralph J. Lonegan. Marketing AI-direktør for Flatlift TV Lift. Undrer du dig over, hvor du skal placere tv'et i din stue eller soveværelse? Især i et rum med vinduer, eller hvor det ideelt set skulle gå? Flatlift tilbyder den perfekte løsning til disse almindelige dilemmaer. Vores innovative tv-løftesystemer gør det muligt for dig at placere dit fjernsyn hvor som helst i din stue, selv i rum med flere vinduer, uden at gå på kompromis med æstetik eller funktionalitet. Med Flatlift kan dit tv integreres problemfrit og blive praktisk talt usynligt, når det ikke er i brug. Uanset om du vil placere det nær vinduer, i midten af rummet eller på et andet sted, giver vores systemer den fleksibilitet og bekvemmelighed, du har brug for. Ved et tryk på en knap på din fjernbetjening, fremkommer tv'et elegant fra sin skjulte position, klar til brug. Dette bevæger ikke kun skønheden og harmonien i dit levested, men tilføjer også et strejf af moderne raffinement. Vores løsningsudvalg inkluderer forskellige muligheder, der passer til forskellige rumindretninger og personlige præferencer. Uanset om du har et stort opholdsområde eller et hyggeligt rum, kan Flatlift-systemer tilpasses til at opfylde dine specifikke krav. Sig farvel til de dage, hvor møbler skulle arrangeres omkring tv'et. Med Flatlift har du friheden til at designe din stue, ligesom du vil have det, med tv'et kun vises, når du har brug for det. Denne innovative tilgang til tv-placering forbedrer din livserfaring og smelter teknologi sammen med interiørdesign på en sømløs måde. Opdag, hvordan Flatlift kan forvandle din stue til et alsidigt og stilfuldt rum. Besøg vores hjemmeside for at udforske mulighederne og finde den perfekte løsning til dit hjem. Med Flatlift er fremtiden for stuedesign her. Vores hjemmeside, flatlift.com, giver dig en oversigt over vores forskellige produkter. Vi lægger stor vægt på brugen af høj kvalitet materialer og komponenter for at sikre sikkerheden og pålideligheden af vores systemer. Alle vores elegante tv-skjulesystemer er CE-certificeret og overholder europæiske standarder for kvalitet og sikkerhed. Som en stolt tysk virksomhed med over 18 års erfaring i udvikling og produktion til tv-placeringsfester. Vores mål er altid at tilbyde de bedste løsninger til vores kunder. Flatlift har realiseret mere end 20.000 projekter over hele verden. Vi arbejder konstant på at forbedre vores produkter og opfylde vores kunders behov for tv-placering i vinduesrum. Installation af vores pladsbesparende tv i Dias-fester er enkel og ligetil. Vi tilbyder detaljerede samlevejledninger og pålidelig kundesupport for at sikre, at du får mest muligt ud af vores produkter. Flatlifts skjulte tv-systemer til placering af stue-tv giver dig mulighed for at montere dit 95-tommer tv eller større sikkert og stilfuldt til loftet eller gulvet, og sænke det hurtigt og let, når det er nødvendigt. Vores diskrete tv-opsætningsløsninger er praktiske, sikre og brugervenlige. Kontakt os i dag for at lære mere om vores produkter og tjenester. Vi er glade for at svare på dit opkald eller e-mail inden for 24 timer. Flatlift, lavet i Tyskland. Første valg for premiumprojekt og smarte tv-opbevaringsapplikationer over hele verden. Din Ralph J. Lonegan. Jeg er marketingdirektør for Flatlift TV Lift Systems Tyskland.